Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag sidder vi inde på Lorenz PvP, hvor jeg har mod sammen med Tor TV. Så skal jeg scrolle lidt mere op for dig. Sådan der. Hej. Ja. Og jeg tænker, at vi skal ind og spille noget PvP. Vi starter lige med kit PvP, det første kit. Tager vi det normale kit PvP? Ja, vi tager bare det normale. Okay. Og så efter så bevæger vi os frem. Og jeg tror jeg vil... I skriver bare til mig en kommentar, hvis I gerne vil vide, hvad IP'en er. Bare sæt den direkte ind. Alle skal spille på den. Ja. Yeah. Den er virkelig fed. Og vi kan... Jeg er ikke særlig god til PvP, men I skal virkelig prøve at... vi kan prøve at vise jer serveren lidt bagefter. Så. Ja. Vi tager 3 runder af PvP med det her kit PvP. Og så efter, så tænker jeg, at vi tager... tænker jeg, at vi lige... viser mappet. Så viser vi lige map og sådan nogle ting. Og jeg kunne I kunne lige se, Sate har masser af guld i sin chest. Og ja, det kan I sælge, det viser vi også. Og så kan I få penge til at gøre det. Ja, købe noget gear og sådan nogle ting. Jeg gør det fuld. Ja, jeg tror, jeg havde ikke fuldt ud, dengang jeg PvP mod dig anden gang. Nå, er du klar? Mhm. Du kommer bare. Oh my god. Ja. Kæft, jeg er vild. Nå. Okay, jeg tænkte bare, at vi viser rundt i mappet nu. Så alt det der angående gear, det er suicide, og jeg bare mig. Sådan der, suicide. Ja, og så viser vi lige rundt. Jeg går lige GM, fordi jeg er mod sammen med Tor. Hvad skal vi starte med at vise? Jo, altså, I spawner her. Jeg kommer til at spawne sådan cirka her. Så I går ned her. Når der er 15 inde, eller når der er gået kvarter, og der er nogen, der har været inde, så starter beacon med at droppe guld. Herinde kan I opgradere skier, svær og alt det der. Og købe ting. Og herinde kan I sælge guld, købe potions, købe notch apples, normale apples og gear. Og man kan også købe vibrang her. Ja, det koster 50 kroner lige nu. Og herinde er der sælger. Så kan man sælge det lidt billigere og købe det. Nej, sælge det lidt dyrere og købe det lidt billigere her. Ja, og herinde er sælger. Herovre er sælger, hvor du kan beskytte dine ting ekstra. Og så herovre er der ender chest, hvor du kan lægge dit guld og sådan nogle ting. Og så er der sådan noget, der hedder bytte et eller andet. Nej, ja, bytterum. Altså, hvor der står på et ansvar. Så bytter man. Så går man herind, og så er der sådan en væg for, til at folk ikke kan komme. Og man kan lægge fly igennem. Så prøv at teste. Prøv at flyve igennem. Det kan man ikke. Prøv lige ned igen. Gå lige væk. Gå nu. Men man kan ikke passe igennem her. Nej, man kan ikke komme igennem her, selvom man flyver. Og der er der omkring 4 rum af, og en skraldespand, eller 2 skraldespande, 4. Så du kan smide alle de ting ud, du har inventory. Ja, og så har vi også info i dem herovre. Så kommer der snart en ved en, den begyndte at bygge i går. Ja, og vi er næsten færdige. Så har vi sådan en vulkan herovre, som en af vores admins har bygget bedre tværgård. Så nu vil vi bare warp de der 1v1 maps og 2v1. Vi starter med 1v1 mappet. Hvorfor tæppede du mig? Fordi jeg troede, du var gået derhen. Jeg er jo ikke færdig med at skrive kommenten endnu. Sådan der, jeg er færdig nu. Ja, det er så opfra. Jeg kan ikke rigtig gå ud endnu, så det er sådan lidt... Jo, vi kan. Bare lige kopiere den blok, hvor du går ud fra. Okay, så vent lige. Ja, det gør du lige. Så går vi ned og ser selve mappet. Så har vi bygget 2, så den røde her, det er 1v1. Ja. Og den grønne, den er 2v2. Ja, nej, de har ikke set den. Se, så starter du her. Og så kan man kæmpe herover. Og så er der ligesom sådan noget, hvad kalder man det? De der spøgelsesting. Og så er der sådan en lille parkour her. Det her, det er gas til at se. Ja, whatever. Og så er der sådan en parkour hver sted, så slås man. Og så viser vi jer... Så viser man den, der hedder Groen. Hvorfor tipper du helt til mig? Ja, fordi jeg troede, du var gået derhen. For helvede, Tore.
Sådan der, så er vi her. Så er vi her. Og så du smører bare lige en blok. Så går jeg også igennem. Ja, nemlig bare smør den. Ja, der er et ekstra lag, det er så rib. Så man ikke kan bygge ud her, så ikke komme. Ja, vent. Sådan der. Der det er så 2v2, hvor man starter der og derovre. Og man kan kæmpe sammen med nogle mennesker. Og det er så vores ejer, Flappy, der har lavet væggene. Og det er også der har lavet mappet. Selve det her. Men altså... Jeg tænkte bare, at vi skulle... Hvad er der egentlig andet at vise rundt? Det ved jeg ikke. Jo, der er jo... Vi kan vise mere rundt på mappet. Der er jo flere ting. Så er der noget, der sådan noget staff, som vi kalder det. Sådan en staff-turnering. Sådan en staff-turnering, som vi plejer at kalde det. Hvor vi skulle ud for nogle udfordringer. Og vinderen var så Tværgård i den her uge. Så det er hans vulkan. Og så kan I se, så kan I lige dem, hvad for en vulkan, der er pænest. Så du kan bare TP'e mig, hvis du vil det. Så kan I bare dømme, hvad for en vulkan, der er pænest. Det der, det er Tværgårds, og det der, det er min. Jeg ved godt, jeg er gået meget op i detaljer og sådan nogle ting, men altså... Hvor er du henne? Bare TP'e mig bare. Hvor fanden er din el? Ja, min lille, det er min lille en, og det er den store. Hvor er din? Jeg kan ikke se den. Den er jo lille. TP'e mig. Nå, det her er din. Bag lavemuren. Jeg synes, lavemuren er et sted. Ja, men altså, det var rimelig lort. Men altså, så er der sådan nogle konkurrenceting, hvor du skal skyde med sådan en bue og ramme de der 4. Så er der også noget, hvor du skal skyde med bue i den der. Og så er der også den der, hvor du skal skyde med bue her. Jeg kan vise jer, hvad man skal gøre og sådan nogle ting, hvis I vil det. Men altså, er der egentlig andet, vi kan vise dem? Nej, ikke rigtigt. Så tænker jeg bare... Jo, der er jo den der cave. Der er jo caven, inden hvor den er der. Nu viser jeg lige grotten, og så tror jeg lige... Så du TP'er mig bare, hvis du ikke kan finde vej. Vi går i GM, fordi vi ikke gider til at klare alt det der besværlige noget. Ja, det er det her. Jeg får tit vild herinde, så jeg gider ikke til at, du ved... Der er også energits gemt alle mulige rundt på mappen, så jeg ikke altid skal op i skoven og aflevere spil. Ja. Så ude i siden, så kan I jo se, hvor mange penge Sade har, hvor mange gange han har dræbt nogen. Ja, og så er der også det her parkourrum. Her i vulkanen. Rimelig godt lavet, tænker jeg. Og der kommer snart flere ting, så vi er godt i gang med at bygge en ja, ting. så vi går lige over til info i dem, så kan I lige læse om mappet. Det kommer til at stå hernede. Se. Altså, man kan ikke spille en ved en endnu, men det kommer snart. Ja, det kommer meget snart, som der står i 6'eren. Og vores teknikere er i fuld gang med at sætte nye ting op. Vi skynder os, og vi er i gang med at betale for et warp og lave prison og sådan nogle ting. Men altså, jeg tænker bare, at jeg afslutter den her video, og så håber I kommer ind og spiller den.